God aften. Jeg vil kopiere video igen her. Men den er jo helt slidt. Jeg har haft den inden der 25.000 gange. Det er nok derfor, jeg har problemer med, at den læser. Der er jo sådan en slør ledning. Jeg har haft den inden så mange gange. Yes, men velkommen. God aften. Jeg tænkte mig simpelthen bare, at vi skulle lave noget ravioli. Klokken er 20.07, og jeg er sådan træt-agtigt. Jeg er kommet til Wien på min sidste flyvning. Det hedder så Vienna, det den der McAfee. Den blev ved med at poppe op tusindvis, indtil jeg betaler $100, altså det er mega dyrt, mega dyrt. Jeg skal have fornyet den der antivirus, den koster altså bare over 600 kroner. Men jeg fløj fra Cairo til Wien. Og her om time, så er der tre forskellige afgange. Jeg ved ikke, om jeg kan nå tilbage til København. Der er ikke nogen fly til København. Jeg tror, den største chance, det er simpelthen London Heathrow. London Heathrow, må det ikke, der er et sent natfly, aftenfly, kl. 24 eller sådan noget, til København. Ellers, så jeg tror ikke, det er en god dag at flyve til Stockholm, så vil jeg jo være der nærmest klokken midnat. Så det blev en af de tre fly der, Amsterdam, London, jeg tror, at London er bedst. London Heathrow. Det der fly, jeg er ikke ude at flyve rigtigt, kan se, jeg er her i min lejlighed. Men det er min flight radar, jeg har ikke gør råd til at rejse, så må jeg jo flyve med... Så må jeg flyve med det der flight radar. Jeg er næsten kommet jorden rundt, jeg skal bare tilbage til København. Så det går meget rart at få det afsluttet her i aften, og så man kan få nogle par dages pause med det der, en uge eller sådan noget. Og jeg tænkte mig at sidde med det der. Jeg tror engang vi har mere ost, har vi det? Nej, det bliver så uden ost. Åh, kalkunbryst, der skal bare noget kede, men så bruger vi så... Skal vi putte på skiver kalkunbryst i? Og et par tomater. Skal vi lave det? Yes. Ravioli. Så da godt, jeg fik vasket gryden af i dag. Så et eller andet kød skal vi da have i her. Så lad os få det i her. Og jeg kom i bad og blev barberet. Jeg er selvfølgelig ked af det, der skete med den harddisk. At den der harddisk crazy, men jeg kan ikke rigtig, jeg kan ikke gøre noget ved det. Men jeg har jo gerne ikke smidt noget, jeg gemmer den jo. Altså det er ligesom en mekanik, der kan jo gå mekaniske stykker. Det er den samme harddisk, hvor jeg havde en folder, der hed et eller andet Moco TV, og så puttede over 1000 videoer ned i. Og så crashede den der folder. Så man kan åbne den, for jeg kan godt åbne disken, men ikke folder. Så formaterer jeg hele den harddisk. Fordi jeg vil ikke smide noget, for den koster 800 kroner. Og så nu er det simpelthen hele harddisken, der er røget. Jeg tror, at det skulle jeg, når en anden gang sker sådan noget, så skal jeg jo, jeg må ikke bruge den disk, jo. Jeg skal godt have lidt kød. Lad os tage... Jeg skal ikke have det hele i, men jeg skal have noget i med kalkunbryst. Jeg skal tage sådan 3-4 skiver i dag. Der er ikke særlig mange, jeg er næsten hele pakken, jo. 3-4 skiver i, så er der 2 skiver tilbage. Lad os gøre det igennem 2 skiver til noget eller andet rugbrød. Så lad os få den pakket ned, de her. Og skal vi smide et par tomater ned i. Måske god lige at tænde for det også. Nede med dig her. Så lige, der er så kun 6 skiver kalkunbryst, det var ikke meget, men jeg tror også, det er sådan en, der koster 10 kroner, så. Så var der alligevel givet over 1 kroner per skive, jo. Så var der givet 1 kroner og 30 øre per skive, men det er selvfølgelig ikke så mange penge i dag.
Nej, det var sådan, der står 7-8 skiver der. Det passer i hvert fald ikke, der er kun 6 skiver i. Der står 7-8 skiver, jeg lige havde 4 i. Og der er kun 2 tilbage, der er 6. Så det passer i hvert fald ikke. Det ved jeg ikke, skal putte et par tomater i. Vi skylder med her. Så noget oregano, timian eller andet der. Yes, vi har lige 12-14 kroner tilbage. Og der er 10 kroner tomme flasker, så jeg kunne godt cykle til Lille der. Efter noget cola med cola. Så jeg overlever nok, men min mor kommer måske her inden weekenden. Må lige se. Så ned med det her. Det er simpelthen ravioli med kalkunbryst og tomater. Og så skal vi simpelthen noget salt og peber og salt og oregano. Jeg kan bedst lige timian, det har jeg jo også, men jeg kan lige bruge en. Jeg tager kun et hul på en af gangen jo. Det koster altså ikke særlig meget, så, men det plejer jeg at gøre sådan der. Godt med oregano på. Og godt med salt i. Eller ikke for meget salt, fordi så bliver det altså uspiseligt. Man kan altså også ødelægge mad med for meget salt. Man putter for meget salt på popcorn, jamen så kan man altså heller ikke spise den. Så skal jeg have, jeg har simpelthen to parnæssovs. Jeg har simpelthen to glas parnæs her. Også to glas brun sovs. Det var da jo rart. Også pesto. Det skal vi lige bruge på nogle pastaskruer. Man skal faktisk på toilettet lige om lidt. Jeg har også tomatsovs. De her skal også bruge noget til min pastaskruer. Og den lille til en gang popcorn tilbage også. Skal også huske det. Men lad os lige få rørt her. Yes, vi har også det der saltede tomate her. Det passer nok ikke så meget, men lad os bare give lidt af det. Lidt saltet tomatsauce. Men jeg kunne altså ikke ketchup, det kunne man selvfølgelig også gøre. Yes, så har vi sådan en dejlig blanding her. Som jeg vil spise.